jeg mødte en, som nu er min gode ven, Stefan Grabowski, fra ikke så lang tid siden. Vi lavede noget teater sammen i Aarhus. En fed trommeslager. Ja, super fed trommeslager. Han har et band, der hedder Rocker Wiley, som skulle på en måneds turné, eller halvanden måned i sidste efterår, i Pakistan. Og ja, det er tre danske musikere. Det er Stefan Grabowski der, og så er det Ten Soler, og så er det Jonas Stambos, kendt som Snelleoparden. Snelleoparden? Ja, han er kapitel for sig. Ham kender du vist også, gør du ikke? Ham burde man invitere her, men jeg vil ikke med tørre. Ja. Jeg har spillet med ham, han er fantastisk. Og han er en af de sødeste mennesker. Er historien, at han har været sitar-spiller også? Ja, han har boet hjemme ved Ravishankar. Ja. Hvor han fordi han tog hjem og ringede på. Det er lidt ligesom Henrik der. Det er en lille sidestøj med Jonas Damme, men han kom meget i den lejlighed, jeg boede i Aarhus, da studerede. Ja. Og han var simpelthen taget ned, fordi han ville bare gerne i lære hos Ravishankar, så han fandt bare alle dem, der hed det. Hvad finder jeg her? Og så endte han skulle med at ramme ham selvfølgelig. Heldet, i første hukken. Heldet følger de tygt, ja. De tossede. Ja, det ikke? Ja. Tossede som meget kærligt ment. Og så boede han der, gik og fejrede gulv og sådan noget. Fik en undervisning. Og en undervisning i Ravishankar. Har siddet lige i rundkreds med Jørs. Så alt det var. Ja. Og han er en fantastisk musiker. Det er meget, meget spændende. Det var en god idé at invitere ham her. Ja. Men det var en sidehistorie. Men han var med der også. Han var også med der. Og så er der det var også fire danskere, og så er der Edjars Shadli, som er forsanger. Han er søn af Shadli og Merali. Og det er hans far og hans onkel, og de er nogle af de største til at spille traditionel pakistansk folkemusik. Jeg synes, vi skal se et billede af hans far og hans onkel. Jeg synes bare, de er altså... De var meget nemme at holde af, de to gamle nisser der. Wow. Og de rejste bare rundt og spillede musik på fuld tryk. Og de spillede koncerter, der var så langt, som man ikke fattede det. Og hvor meget er så, man ikke fattede det? Jamen, måske en 4 timer kan det sagtens være. Wow. Det er religiøs musik. Altså, det er det, der hedder sufi. Altså, det er en helt anden struktur. Altså, det er en helt anden måde at spille musik på. Der er sådan nogle grundlæggende ting, som bare er... For eksempel, man spiller ikke sådan bare lige sådan et nummer. Et nummer kan nemt være 20 minutter, og den starter altid med en lang improvisation, hvor bandet ligesom skal blive enige om grundtonen. Altså, der er jo primært percussion, og så, hvad hedder det nu lige? Det der. Det står et. Vi har faktisk haft det. Det er pinligt. Et yoga over, det står et derovre. Det hedder en srutibox, eller et harmonium. Harmonium, ja. Det er det. Ja. Og det er egentlig bare de instrumenter, de har. Og så er det klapper. Så er der en strive om bagved, der sidder og klapper og synger kor og sådan ting. Altså, det er... Nu bliver det her meget teknisk for dem, der ikke spiller musik, det her. Men er det også sådan, ligesom når vi musik her i Vesten, der siger vi 1, 2, 3, 4... Ja, det kan også godt være... Det er sådan noget, der godt kan være 7-8 del eller sådan noget. Ja. Og det er helt naturligt for dem. Og de har nogle tællesystemer, som er bygget anderledes op end den Vesten. Men hvordan klarer du det så? Altså at træde ind i sådan noget... Det er så vildt som på udsprunget af bluesmiljøet og landmands grunduddannet landmand. Som det er jo også fantastisk, at de tager folk ind og spiller den slags musik. Ja, det må man sige. Men det er også fantastisk, at du ligesom er endt i det der. For det altså, jeg vil lige sige, at jeg spillede ikke med de to gamle der, som var helt traditionelle. Men deres søn er så med i det band. Det kan jo være, at vi skal prøve det næste billede, hvor der står... gruppebilledet, ja, lige præcis. Det er mig fra venstre, og så kommer Edjars, og så er det Tin, og så er det Stefan, og så er det Rolf, og så er det... til sidst, Snelleoparden, ham selv. Og det der, Rolf, han er den danske ambassadør i Pakistan. Og ham boede vi hjemme hos i en periode. Og det var altså fantastisk. Han var en vild type. Han har været ambassadør i, nu skal jeg lige se her, han har været i Jordan og i Libanon og i Syrien for eksempel. Han var i Syrien indtil 13, og borgerkrigen, den brød jo altså ud. Altså rigtig ambassadør, simpelthen. Ja. Altså, han var der i Syrien til 13, og borgerkrigen blev ud i 10. Så han har set de vildeste ting. Og det, det var rystende, hvad han kan fortælle. Han har prøvet
Jamen langt det meste. Ej, det er det vildt. Ja. Og hvad, altså var i Thailand efter tsunamien og hjælp ved at få danskere hjem. Han har prøvet rigtig mange. Han var meget, meget interessant her. Og det er jo fedt at bo hjemme hos ham og lære ham at kende. Og hele meningen med, den danske ambassade betalt for noget af vores tur dernede. Og prøv at tage det der live-billede, hvor der er det danske flag i baggrunden. Det er fordi, han brugte os til at... altså det er et Novo Nordisk arrangement, hvor de fremstød for Novo Nordisk. Og så for at ligesom prøve at se, hvad danskerne også gerne, hvor gerne de vil Pakistan. Der er nogle fire danske mænd, der har lavet band med, og Jars er rimelig kendt. Som spiller sufi? Eller ja, som prøver at spille sufi. Den hedder også kawali, og derfor har vi lavet den til rock kawali. Altså rock og kawali. Vi prøver at blande de to genre. Og vi var inde i tv-shows med, altså... Pakistan er jo et stort land, 220 millioner mennesker, verdens 6. største land. Og der var jo 20 millioner seere på nogle af de programmer, der... Ej, hvor vildt. Ja. Henrik, han har fortalt mig noget om det her før, bare sådan sporadisk, ikke alle de ting her, men der var sådan en teknisk ting, og det er fordi, vi på et tidspunkt stod sådan en, det kunne du selv fortælle, vi står tit på en scene. Vi skulle lave noget med Peter Sommer i december, og sådan noget med, vi skulle spille for en fængselsbetjent, der var ligesom en hverdag en selv. Han er faktisk uddannet her, hvor vi er lige nu, som maler. Ja. Det er måske en. Nå, men altså, der kan jeg bare huske... Hele det, jeg ruller ud i Odeborg. Ja, og det er en dag til lydprøve, og så en dag til at optage de der 3-4 sange. Og så kommer man til Pakistan, og der er 20 millioner seere, man kommer ind, og så er vi er 5 musikere. Og så får man de der helt bitte små klipsmikrofoner. Dem var der 3 af os, der fik sådan en sat på. Og så var det sådan lidt, nok, der er 5 minutter, til vi går på live. I think we need some microphones. Og det teknikere, det sagde, you have? Det er fedt, mand. Maybe we need some more microphones. No need. Fuck, deres kommentarer. Wow. Okay, så tog Stefan, trommeslageren og Hans og vendte om sådan den pegede ned til trommesættet, og jeg satte min på en blomst, og så satte vi alle forstærkerne rundt om den blomst, og så et jarsen havde Hans til at synge i. Og så da vi bagefter, ligesom, fordi det blev også kommet til at ligge på nettet imod steder, så var jeg inde og høre det, og det lød bare stjernegodt. Ja, det kan du se. Ja. Det er jo helt vild historie, og det der med, at det musik gør, det kan godt være, at man kan have noget, så er det Novo Nordisk, og der er alle de ting der, ikke også? Og det er sådan et erhvervsfremstød, men det er fantastisk, musikken bringer dig hen til det, og det er det, ham der ambassadøren, ja, og ja, det der ja, ting, ikke? Ja. Man ligesom... Jamen, det var så fantastisk, fordi det er tit den der med, at man som kunstner skal ud og søge om støtte, for at få lov til at lave sin... Og lige pludselig, så var det Novo Nordisk, der gerne ville bruge os til at åbne en dør for dem, og det var da fantastisk at få lov til at, ligesom at give den til... Ja. Det er... Så nu er du på Novo Nordisk lønningsliste, Henrik. Kom nu bare ud med det. Nej, jeg synes, det er... Det havde jeg sagt, du ikke skulle sige. Men det er det, så synes jeg, det er faktisk... Det er grunden til, at jeg synes, jeg er stor fan af Henrik, fordi han er god til at gøre de her ting. Og det er jo ikke kun noget med held at gøre, men man... Også fordi man har et åbent hjerte og kaster sig ud i folk og taler med folk. Ja. Altså, du er også fed, altså, det er jo det, men... Jamen, jeg tror også tre her i hvert fald, det er ikke sådan, det er ikke hyren, man tænker på først, når folk spørger, for det er mere sådan noget, det kunne jeg godt se, kunne være sjovt. Altså. Ja,